nytårsvideo, sådan, hvor jeg finder fyrværkerier ind i Minecraft, og hvor jeg vil snakke om, hvordan det nye år det kommer til at være. Jeg glæder mig til det nye år egentlig, og jeg fik nogle fede julegaver. Jeg fik min LED-lys, men jeg blev virkelig glad for. Så ja, den her video kommer til at handle om det her. Fyrværkeri, og en ting. I skal ikke skyde jeres fingre af. Det kan gå galt. Jeg kender en, der har gjort det. Men jeg viser, hvordan I laver en nytårsmaskine heri. Det eneste I skal bruge, det er, I skal bruge sådan noget her, og så sådan en. Så skal I lave. Se, og så I har det. Så skal I gøre sådan der i en af dem. Så skal I bare gå ned jo. Find den her. Tag den der, og tag den der. Så bare sæt den ind i den der, og den der, og den der. Og så skal I gøre sådan her, hvor I tager det hele det her rundt om den. Og så har jeg en lille nytårsmaskine, og så kan I bare. Det er så man laver en nytårsmaskine, men hvis I gerne vil lave den større, så skal I bare tage mere krudt og flere dem der og mere det der, og bare lave det med. Jeg glæder mig til det. Hvordan har jeres år været egentlig? I må gerne skrive i kommentarerne, om I har haft fedt år, et dårligt år, eller et fint nok år. Så nemt så mange nu, der lige skal bruge den her knap her. Hej! Boom! Og det er så, man laver nogle nytårsmaskiner. Men jeg kan godt lige vise, hvordan man laver verdens dummeste togvogn. Hvis I gerne vil vide det. Det eneste, I skal bruge, det er, I skal bruge der. Og så skal I gøre. Den lærte jeg nemlig at bygge i går sammen med en af mine kammerater. Altså det som I gør, det er, at I bare sætter sådan en der. I skal først lige sætte sådan en der egentlig. Det skal nok lige vise hvorfor. Fordi så skal de bruge en af de andre skinner. Den der skin nok. Ja, så skal I sætte jeres vogn. Og så. Og så er der bare en vogn. Ja, og så stopper den faktisk der. Det er smart vel. Boom. Okay, er I klar? Vil I se noget af verdens fedeste ting? Voilà. Men det her, det var min nytårsvideo i år. Og ja, jeg vil bare sige godt nytår, og I skal ikke skyde jeres fingre ind, fordi det ville være meget dumt. Det har jeg bare sagt. Så ja. Godt nytår i morgen. Vi ses.